Jamen, vi er på vej til Aarhus i dag for at besøge Hummel sammen med en lille gruppe fans, som er udvalgt til at være med til at udvikle næste sæsons kollektion af trøjer, kan man sige. Hjemmebanetrøje, udebanetrøje, måske en tredje trøje, og det der er rundt omkring af, ja, af kollektion til spillertrøje i det hele taget. Så der har vi lavet en lille taskforce her, som skal være med i processen fremadrettet. Jeg hedder Ole Bertor Germer. Jeg hedder Jannik, og jeg sidder oppe i svinget. Jeg hedder Kasper Valentin, sæsonkortholder på, jeg ved ikke, 25 år eller noget den stil. Jeg er designer, art director. Jeg var med til at lave Aldrilin-trøjen og Europa-trøjen. Sidder oppe i svinget, hygger mig der, drikker noget øl. Og så har jeg lavet en hunds masse arbejde for Brøndby Freelance på en masse ting og sager sammen med Thomas. Nu har jeg så fået lov til at være med til at og kigge lidt på de nye trøjer, der kommer næste år. Jeg synes, at vi er blevet præsenteret for en rigtig mange ting. Og der er mange ting, vi skal forholde os til. Men sådan er det jo. Der er mange idéer, der er mange forslag, der er også mange ting, der skal laves. Jeg synes, at vi havde en rigtig fin gennemgang af de forskellige ting, hvor folk bød ind hver især. Så det blev en rigtig, rigtig fin dialog om både stil, idéer, historie og smag også et eller andet sted også. Det er jo sidst ende også en smag, hvad man synes. Men sådan er det jo. Men jeg synes, det har været rigtig fint, og det har været nogle rigtig fine snakke, vi har haft. Vi nørder utrolig meget imod, og vi elsker den her passion og den her kontakt, vi har med klubberne og så videre. Så for os der er det jo ikke bare en blues, der er det jo også følelser og alle mulige andre ting, vi skal have integreret i blueserne. Mange indtryk, vil jeg sige. Det er jo altid spændende at arbejde sammen med en masse folk, der har en passion for noget. Ikke? Og her der er det jo klubben Brøndby, ikke? Som der har været en stor passion for i dag her, og en rigtig god energi, synes jeg, i rummet i dag. Så jeg har fået mange indtryk, en lille smule læring også, i mange af de tanker og følelser, der ligger bag ved sådan en blues, som vi har arbejdet med i dag. Så men generelt meget, meget positiv dag. Det er fedt. Der er nogen, der tænker, at kunne vi ikke få Nike eller noget andet, men jeg synes, det er et klasse eksempel på, at Hummel er en fed samarbejdspartner, at vi får lov til at være med i det her og være så tæt inde på det, de laver, og være med i processen. Den her og så den anden, hvor det er ikke outlinet og for skubbet. Sublimeret ærmer, fuld farvet, resten. Shortsene følger panelfarven. Så derfor synes vi i hvert fald, det er en ære, vi får lov til at snakke med fansen og klubben på en eller anden måde, men omvendt også nødvendigt. Altså, vi skal jo bruge hinanden på bedste vis. Og Hummel er jo stadig et lille dansk firma, som prøver at bide skære med de store drenge i klassen. Jamen, det oplever jeg som værende meget positivt, fordi Hummel netop er indstillet på at gå den vej og give plads til, at vi kan forme trøjen, selvom det er deres trøje i sidste ende, deres brand også, så er de meget med på, at man gør det sammen med fansene i øjenhøjde. I modsætning til visse andre brands, som er meget corporate og meget sådan totalt designmanuelt fixeret, så er vi mere på hjemmebane i Danmark med et brand, som gerne vil lave noget, der passer til dem, der skal bruge den. Jamen, det er mega fedt. Det tror jeg også er den rigtige vej frem. Jeg synes, der er rigtig mange, og det behøver ikke kun at være mig, men der er rigtig mange, der har gode bud på, hvad for nogle trøjer vi skal have, og hvad er det, der egentlig sælger. Fordi det synes jeg også er vigtigt, at det faktisk er noget, man gider at købe. Og derfor synes jeg, det er rigtig fedt, at Thomas og Jesper, de lytter så meget til, at hvad alle vi andre har af idéer. Og jeg får jo også idéer hjemmefra, som jeg tager med i mine projekter. Ikke? Så det er super fedt. Jeg håber, de bliver ved med at gøre det. Ja. Det er sjovt at se sådan hele processen bag. Nu er et år næsten til her, vi skal se det endelige resultat. Men jeg synes sgu, det er sjovt at være en del af processen og projektet og se, hvor mange måske lidt ligegyldige tanker, der faktisk ligger bag det endelige resultat. Der er ikke noget som helst, der er overladt til tilfældighederne. At Brøndby-trøje er jo en trøje med mange holdninger. Og jeg tror ikke, vi kan ramme alle lige på, men
Jeg synes, det er et godt tiltag, at man vælger lige at gribe lidt ud efter fans, nogle lidt mere højtråbende end andre, for at se, om vi kan ramme så bredt som muligt. Og jeg synes, det vi har kigget på indtil videre, synes jeg virkelig, at det lover godt. Jeg har en sindssygt god fornemmelse. Jeg er jo langt fra, har jo ikke set det færdige resultat endnu, men ud fra de mange gode input, der er kommet i dag, som vi selvfølgelig skal prøve at koge sammen til det helt færdige produkt, så har jeg en super god fornemmelse. Jamen jeg tager med, men vi har en masse gode ting i støbeskeden at arbejde videre med. Der er nogle ting, der skal skrues lidt på, og der skal undersøges. Og vi har lidt ting, vi skal vende sammen her i gruppen, fordi der var også masser af forhold til, hvor vi lige skulle tænke over det alligevel, for sådan er det også. Man skal ikke bare lige træffe beslutninger samme dag, fordi det er sådan lidt, måske lidt for forhastet. Selvom vi ikke har så meget tid til det, så er der nogle ting, der skal vendes og lige afstemmes i forhold til, om det passer sammen osv. Så det, der er noget lige at få bearbejdet på en kort bane.